Jo, men altså, det er noget helt andet i forhold til HX-lærere, for eksempel. De er meget mere tørre. Det er også fordi her, de forsker det område, som de også underviser i, som også siger, de er meget mere entusiastiske. Engageret, end de er på for eksempel handelsskolen. Sådan noget. Ja, stemningen er god efter en dag i studiepraktik på Aarhus Universitet. Men hvad går studiepraktikken ud på? Lad os lige spole tiden tilbage. Den 26. til 28. oktober 2011 havde gymnasieelever og nybagte studenter fra hele landet mulighed for at få et helt særligt indblik i deres måske fremtidige studie. Her er vi på Business and Social Sciences. Altså det er alt fra generel introduktion til Aarhus Universitet, så er der generel introduktion til de enkelte uddannelser, hvor de så også får muligheden for at vælge sig ind på enkelte uddannelser og simpelthen følge normal undervisning. Og det er så både i forelæsningsundervisning, men også når de kommer ud på et lidt mindre hold. Og så bruger de også meget tid på at snakke med studerende, som er her nu, og ligesom få en føling mellem, altså, hvad er det her sted, og er det farligt at gå på universitetet osv. Men hvad er det, der gør netop studiepraktikken her, helt specielt i forhold til så mange andre forløb, man kan deltage på? Altså specielt er det jo fordi, at man får lov til at følge den undervisning, som faktisk foregår her. Og det er selvfølgelig ikke så muligt, hvis man bare kommer til de andre arrangementer. Og så at man har 3 dage på det samme sted, giver selvfølgelig en bedre mulighed for at kende stedet. Og at få et bedre kendskab til studiet var også en af grundene til, at praktikanterne mødte op. Jamen, det var faktisk for at være lidt sikker på, om jeg ville op og læse kommunikation næste år, eller om jeg lige skulle tage et sabbatår for at finde ud af, hvad jeg så vil ellers. Jamen, det er fordi, jeg endnu ikke sådan rigtig ved, hvad jeg vil efter. Nu går jeg i 3.G, så jeg ved ikke helt, hvad jeg vil efter. Og så vil jeg gerne have en afklaring med, hvad det måske kunne være en mulighed. Og tilbage i klubben, den ugentlige bar på Business and Social Sciences. Her lød det netop til, at det var blevet lettere at vælge studie. Det giver da sådan en god fornemmelse af, hvad man måske gerne vil. Ja, jeg er også blevet rimelig afklaret. I hvert fald om, at det er her, jeg rigtig gerne vil gå. Ikke sådan, hvilken uddannelse. Jeg har også fået en rimelig god indsigt i, ikke mindst både miljøet, både fagligt og socialt. Og jeg har sådan nogenlunde også fået en rimelig klar indsigt i, hvad det er, jeg skal.